Det er 9. december. Meget er sket for vores to helte, Jonas og Jakob. De er blevet mindet om faren, der ligger frem i deres rejse. Der er ting derude, som ikke nødvendigvis følger barmhjertighedens vej. Det er alt afgørende at være forsigtig nu. Nu skal vi ind på OK for at se, om der kunne være mere spor eller nogle hints. Ja, måske. Ja, fordi det var ikke så heldigt over på Autonor. Der var tomt. Der var helt tomt. Så lad os gå ind og se, om vi er lidt heldige. Gud, allerede der. Pudsigt. Hvad er det? Nej. Det er jo et afrevet billede af julemanden. Kan vide, om det er et hint til et eller andet. Jeg tror, der er nogen, der har været ude af sådan. Tager du lige fat i den? Og så går vi ned, og så ser vi, om vi kan finde julemanden og juletræet. Yes. Efter utallige dages usikkerhed og tvivl er de endelig nået frem til et spor. En påmindelse om, hvorfor de gør det, de gør. Et spor af julemanden mere konkret end noget andet hidtil.